Hej YouTube, så vil vi lige lave tutorialen til at downloade tekstpakken lige her. Ja. Okay, det er ret let, så der er sikkert nogen, der vil sidde og sige, vi kan sgu da godt finde ud af det der. Vi skal lige have tekstpakken, jeg skal lige have den frem her. Okay, den hedder det her. Hvis I bare søger efter det der på Google, så finder I den. Ja, og så tager jeg her. Så tager jeg MC Patcher. Ej, det viser jeg lige, hvordan man downloader. Ellers så er der jo ikke noget svært ved det. Google MC Patcher 147, det søger jeg bare på Google og tager den øverste. Altså 147, det er fordi der er Minecraft version 147. I kan bare skrive versionen bagefter MC Patcher, så kommer jeres version. Og det er ikke så svært. Hvis I undrer jer over, at man skal trykke 2 gange på den her, så skal man bare det. Det er bare sådan en underlig lille ting, vi har lavet. Skip ad trykker jeg så. Og download. Så får I den her. Den trækker jeg så ud på skrivebordet. Tager den. Kør. Og så kan I tage dem her. Bedre glas. Det er sådan det går sammen. Bedre skins, det ved jeg ikke rigtigt. Alt det her, det er sådan noget HD ting. Og bedre græs, det kan jeg godt lide at have på. Det er sådan, det er grønt hele vejen rundt. HD front og HD tekstpakke. Ja, og så er det så let. Så kan I bare vælge, hvad for nogen I vil have og ikke vil have og sådan noget. Så skal I bare trykke patch. Og så kører den. Så skal vi ind i procenttegn app DATG Minecraft bin. Så åbner I den her med WinRAR. Og jeg skal nok sætte et link til WinRAR også nede i beskrivelsen. Nej, undskyld. Det er slet ikke det, vi skal. Det er for at downloade mod det her. Det må jeg undskylde. I skal ind i textpacks. Så tager I den her. Trækker derind. Så kan I åbne jeres Minecraft. Og jeg vil anbefale ikke at have jeres Minecraft åbent, mens I gør det her. Det er bare sådan. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis man har det. Jeg siger bare, det er helt svært. Okay, der var lige en lille bug. Jeps. Textpacks. Så har vi den her. Så kan I lige gå ind og tjekke. Yep. Og hvis nu finder vi lige. Se, hvis kanterne er græsset, hvis der er sådan nogle underlige ting oppe i hjørnet af det, så er det fordi jeres MC Patcher ikke fungerer. Så skal I lige prøve igen, eller spørge nogle af jeres venner eller noget. Nå, vi ses YouTube.